Inklusionsprojektet på Kongsholm, jamen det var interessant for ministeriet her, dels på grund af, at man pludselig også begyndte at tale inklusion i stedet for integration. Og det kan man sige er en bevægelse, der har været i gang i de senere år, som vel peger frem mod, at man i højere grad prøver at skabe et fælles tredje, altså en ny platform, som er præget af mangfoldighed og forståelse for hinandens kulturelle baggrund. De næste var jo de målsætninger, der var om at fastholde flere elever med anden etnisk baggrund på gymnasiet og medvirke til, at de gennemførte en gymnasial uddannelse. Så var der også en målsætning om at faktisk rekruttere flere elever med etnisk baggrund til Albertslund Gymnasium. Og lige i det område, der igen har det baggrund i, at området generelt har en lav uddannelsesgrad, også på ungdomsuddannelse. Så det er altså både gymnasial uddannelse og erhvervsuddannelse, som vi ønsker skal stige i de kommende år. Noget af det mest interessante undervejs i projektet, det har været, at det altså også fik en stor indvirkning på undervisningen. Det at få matchet de kompetencemål, der ligger i bekendtgørelserne for eksempel samfundsfag, for dansk, historie osv., få dem matchet ind til den undervisning, som rettede sig lidt utraditionelt mod for eksempel at præsentere opgaver på Statens Museum for Kunst, på museet Arken, på Kroppedal Museum. Det var rigtig interessant. Og der synes jeg var en rigtig interessant sådan sideeffekt. Det var, at da eleverne fik til opgave at filme deres egen baggrund i forhold til altså fritiden efter skoletid på gymnasiet, og se hvad hinanden lavede i fritiden, og hvad man lavede derhjemme, og hvad hjemmet og hvad aftensmad og så videre var præget af. Det var en rigtig interessant opgave. Der mener jeg i virkeligheden, at man opnår lidt af det her inklusion, altså forståelsen på tværs, både for unge med etnisk baggrund, med anden etnisk baggrund end dansk, der får et indblik i danske unges fritidsliv og hjemmeliv, men også at danske unge får et indblik i unge, der har andre etniske baggrunde. De oplevede effekter indtil nu, det har været på skolemiljøet, på gymnasiet, og der tror jeg er en rigtig væsentlig faktor, det her med at få fællesskabet på skolen til at virke, og få det til at virke for alle elever på skolen, eller i hvert fald så mange som muligt på skolen. Det er en rigtig vigtig opgave fremover, det er jeg sikker på.